hedder Hafasheh, jeg er 33 år. Jeg har en drøm, dels at blive en anerkendt erhvervsmand, det vil sige forretningsmand, have mit eget firma, hvor jeg bestemmer, hvad der skal foregå, har en del ansatte og får succes på verdensplan. På det politiske område, der sker der det, at de har en vision, de har nogle ord, som de gerne vil iværksætte, men de bliver aldrig iværksat, i hvert fald ikke fuldt ud. Jeg synes, det har været utroligt spændende at møde Hafez, fordi det, som det har vist mig, er, at det virkelig er utrolig vigtigt, hvad en person rummer, mere end hvordan vedkommende sådan rent fysisk måtte være udfordret. Og det viser mig noget om, hvor meget man kan overkomme, når man bare har den rigtige indstilling til tingene. Så det at lære Hafez at kende, det har været en meget, meget stor oplevelse, og har ændret mange af de ting, som jeg egentlig havde opfattelsen af i forvejen. Så jeg synes, det er en stor og spændende læreproces at se, det kan lade sig gøre på den måde. Det ser rigtig, rigtig sort ud for mennesker med en funktionsnedsættelse. Og det har ikke set værre ud i stort set den tid, jeg har arbejdet med det politisk. Den handicappede kan for det første tage sig en uddannelse. De fleste handicappede tager en længerevarende uddannelse, fordi at de vil gerne bevise, at de kan på lige fod med alle andre. Altså i forhold til de der kunne tage en uddannelse, vil jeg sige, det er nok ikke så mange, der gør det, fordi at der er simpelthen for mange forhindringer. Alle virksomhedsledere, alle ledere i virksomhederne har forudfattede meninger på et eller andet plan. Nogle har det på den gode måde, hvor de siger, det kan da godt være, andre har det den modsatte vej. Men dem, der har den modsatte vej, er ikke så direkte, de er mere floromvundne og melder ikke rent ud. For det første skal du vide, hvad er dit handicap, og hvilke begrænsninger har du. Det tales i etapper. Du er nødt til at gøre opmærksom på dit værd over for samfundet, før at der er nogen, der gider at lytte til dig. De er bange for at tage dialogen med dig, de er bange for at invitere dig til jobsamtalen, de er bange for at tage dialogen omkring, hvad er det det drejer sig om, hvad kan du? De fokuserer mere på dit handicap end dine kvalifikationer. Start med at overbevise en person omkring, hvad du kan, fordi så hjælper den ene person dig med at komme videre, hvis han tror på dig. Hvis jeg skulle komme med nogle anbefalinger, så må det være, at man selvfølgelig kigger på personen frem for nødvendigvis at kigge på, indpakningen. Det er vigtigt, at den person er indstillet på at kæmpe lidt for sagen. Det er ikke noget, hvor man som virksomhed af sig selv finder på alt det, der skal til for at få det til at fungere. Der har man brug for en person med en lidt større sådan grad af kan-selv-mentalitet, som også ved, hvad det er, der skal til. Og så har man måske også brug for, at der sidder nogle eksterne, som kan hjælpe lidt til, hvis man har det behov, hvor man kan få noget sparring omkring, hvordan man sætter det op. Men først og fremmest skal man se på den person, man sidder overfor, mere end såkaldt indpakningen i sammenhængen. Altså der er jo altså at støtte, altså også i forhold til mennesker, mennesker med handicap, der tager en uddannelse. Og man har det, der hedder flexjob, og så er der et job med løntilskud. Og det sidste, det henvender sig især til mennesker, der er på en pension, men som alligevel jo rigtig gerne vil ud og være på en arbejdsplads og måske bruge sin uddannelse nogle få timer om ugen. Altså, de skal jo ikke tage nogen ind for at være socialt foretagende. De skal tage nogen, de kan bruge nogen, og samtidig måske gøre en social forskel. Men det er jo ikke alle, der bliver ved med at have nogle sociale ting. Det er alle. Mange mennesker, de har jo det gode, at når de er kommet ind i stedet, så bliver det naturligt for dem at være der, og naturligt for virksomheden at have dem der. I stedet for, at man tager det for givet, man ved noget omkring handicapområdet, så tager fat i sådan nogle, der ligner mig, eller nogen, der kan fortælle dem om, hvad er det i virkeligheden at være handicappet. Dagens Danmark i dag, det er ikke særlig sjovt. Og jeg vil sige, at vi får rigtig travlt med ikke at udvikle lige nu. Nu har vi desværre rigtig travlt med at fastholde det, vi igennem rigtig, rigtig mange år har arbejdet for at få igennem.
Jamen, de handicappede, de prøver at arrangere sig i organisationer, foreninger og påvirke det derigennem. Men hvis foreningerne ikke er stærke nok til at tage kampen op med det politiske liv og med samfundet, så bliver det bare ved snakken. Så sker der ikke noget reelt.